Fuck mit liv. Nå, jeg er tilbage. Hvad så gutter? Og velkommen til Troll Gaming. Det er mig, Andreas. Gutter og gudinder. Gutter og gudinder, lige præcis. Andreas og Stjøbe. Og i dag der har vi en speciel gæst med, Kasper Dallager. Og... What? Du har skin på? Ja, vi vil... Nu er du ikke super ting mere. Jeg er ikke super bare almindelige ting. Og så vil vi gerne bare spille Skyblock for sjov. Men jeg håber, I enjoyer det. Og Kasper kommer også snart ind, dreng. Ja. Det var Andreas. Yeah, der er en kaktus. Okay, hvad skal vi lave i dag? Det ved jeg ikke. Vi skulle næsten bygge, altså, Andreas her. Hvad? Okay, lad være med at tage den. Hey, hvem har taget min hakke fra, jeg har den. fra kisten? Din hakke. Det er vores hakke. Yay! Det er min. Nu er det min. Okay, så stå på den anden side og samle det op, jeg ikke samler op. Fuck, jeg var bange for at falde ud over dig. Jeg har det, Andreas. Bare rolig. Der er Kasper Dallager jo. Hvad så, Kasper? Din fede faggot. Hvad så? Hvad synes du om at være på YouTube, min dreng? Husk at gå og subscribe til ham. Jeg lægger hans kanal i description. Og så kan I bare gå ind og subscribe til ham. Jeg tror, han vil sætte pris på det. Fordi han er Kasper, og han er Dallager. Han er Kasper. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige, men... Oh, fuck! Hvad laver du? Prøv at se. Andreas, kig. Giv mig en... Der kom 3. Løb, er der en, der har en øks? Løb for fanden, der kommer en træ. Jeg har en øks. Vi skal have flere økser. Ja, men vi skal lige have lavet den her platform lidt større, sådan så at... Jeg har en øks nu, glem det. Sådan så at det ikke falder ned, det der saplings og sådan noget. Jeg hugger træet nu. Altså, ja, men Kasper, kan du ikke lige hugge noget sten? Skånd dig lige, der lager han. Jeg skal lige have en hakke. Ja, her er en hakke. Den er bare... Nej, det er det ikke. Mener. Der ligger en hakke der. Jeg har 6 af de her saplings. Jeg har 6 saplings. Jeg lægger dem i øksesten. Det er godt. Har du hugget alt træ? Skal vi prøve at se indstillinger, videoindstillinger, grafik, flot. Så kan I se om der er træ. Jeg mangler stygt med. Og hvorfor vokser millerne ikke vokser nu? Jeg er pissed. Hvis du wow, jeg har mange levels. Hvis du stygt mangler mad, så... Suicide. Ja. Kender vi ham der? Kender hvem? Ham der. Jeg tror ikke, vi kender ham der hvem? Ham der skriver i chatten. Kan du ikke se det? Nå, ham der... ham der siger hej. Ham der værd. Okay, gutterne. Jeg prøver, som jeg kan hakke så meget stone som muligt. Jeg har ikke nok stone overhovedet til at lave en pickaxe. Har I stone, gutter? Er der nogen, der er sten? Du får en pickaxe. Pickaxe? What? Det er det, han kalder det. What? That's not fair. Andreas, står du på den anden side og tager det? Nope. Okay, jeg har nok... Jeg prøver lige at sætte den anden chest. Nej, lige mig. Jeg har nok til en pickaxe. Pickaxe? Ha! Kasper, hvor er du sjov? Jeg er altid sjov. Okay, er du klar, Andreas? Let's get speed mining on. Fuck, der er mega meget delay på den. Griver den. Griv den, Alec. Griver den også. Det er så lækkert ud i det nye Chester Pack. Chester Pack. Griv den. Har du grevet den? Ja. Griv den med månen. Han hiver i banditten. Kappa. Stiller du der? What the fuck? What the fuck, EA? Du er så dygtig. Okay, din tur. Her. Det gider ikke det der. Surprise, motherfucker. Okay, nu gider jeg ikke mere. Har jeg arme eller ben? Jeg ved bare ikke, om jeg kan... Jeg er den eneste, der kan se det. Arme eller ben? What the fuck? Jo, bare arme og ben. Det var godt. Det skulle undre mig meget, hvis du kan... Arme og ben. Jeg er Minecraft. Er du inde på Minecraft? Ja. Den tablen. Jeg hvorfor så ikke have arme og ben? Jeg ved det ikke.
Jeg tager den. Gutter, jeg griber den. Slap af i mand. Du gider ikke mere. Hvor meget sten har vi? Hvad, Andres? Så meget. 18. Okay, det er jo okay meget sten. Skal vi udvide det eller gemme det? Vi skal i hvert fald have lidt mere, før vi udvider. Jeg synes bare, alle vores ting, de står sådan halvvejs i vejen. Altså, vores suicide pøl ting, lort, pis. Den står også i vejen. Jeg skulle bruge en spand. Babe, jeg har en spand. Ja, men altså. Du kan få den i fjeset. Spand mere. Den er kun lidt ud af hjernen. Den gør kun lidt ondt. Hvorfor vokser vores meloner ikke? Hvad fuck sker der? Kasper, lad være med at lave den der lyd. Den er fucking weird. Okay. Gutter. Den er 6 pack shooter pig. What? Lad være med at lave den der lyd. Du er sådan dør. Mikkel. Ja. Når du er færdig med optager. Hold nu kæft. Hvad? Chef. Du skal overhovedet ikke tale om det. Okay, så skal du lige sende en frapspakke til mig, fordi min så sender jeg en frapspakke til dig, så hold din kæft. Dygtig. Mikkel Badass 1, 2, 3. Kan du følge med? Kan du hente mig swag med? Andreas, hvor er du egentlig henne? Jeg render rundt nogle forskellige steder for at kigge lidt forskellige hen i spawn og sådan noget. Du er sådan faggot, han. Du er stok. Du er stok med den. Man kan købe et plot hen i spawn, så man kan sælge ting på sådan noget for 10.000. Det sparer vi bare op til så. Hvor meget bal har vi? Jeg har 1200. Jeg har 1200. Nej, 1000. Okay, det her det er GXP Gamings gamle chestepack. Den der er firkantet, helt firkantet. Jeg giver ikke en fuck, og jeg giver ikke en fuck. Jeg er bare en nar lige nu, men altså, lev med det. Nå gutter, jeg tror vi bliver nødt til at afslutte den her episode for den her gang. Lige om lidt der kommer der en episode 2 omkring vores skyblock og pis. Og jeg skal nok lige have sat en ny texturpack på, fordi den har den der kraftige med træls at kigge på. Nå, kan I sige farvel? Goodbye, motherfucker. Sut.